Hvad er genre- og øh, genreorienteret tekstundervisning? Øh, for at lige øh, få fat i noget om det, så har jeg brugt nogle kilder, som I kan se her. Og øh, det er sådan, at for at for forklare, hvad genre er, for at forklare, hvad genreorienteret tekstundervisning er, så er der nogle andre begreber, man skal have styr på, som har noget at gøre med genrebegrebet. System, netværk, registervariabler, situation, tekstaktivitet og kultur. En hver situation, hvor i der skrives og læses, har sit eget systemnetværk. Og et systemnetværk, det er den afgrænsede mængde af gode sproglige valgmuligheder, der er, når man skal skrive i situationen. Gode sproglige valgmuligheder. Og hvor ved man nu det fra, at der til hver situation er sådan et systemnetværk, et afgrænset mængde af gode sproglige valgmuligheder? Det ved man, fordi øh, gennem noget forskning, som Michael Hall har lavet, øh, hvor han øh, samlede øh, en masse skriver, en masse elever, og beskrev nogle skrivesituationer, øh, for ham. Han sagde, at nu er det sådan, at, at, at vi sidder i den her situation, at vi skal, der er sket det og det med uh, ud ved stranden, og så skal vi skrive en, en, uh, et brev til kommunens miljøforvaltning om, hvad der er sket, og, og skrive løs, sagde han så bare. Og det, uh, det der skete, det var så, at uh, for det første, at, uh, at de gode skrivere, de kun udnytte en lille bitte delmængde af de uendelige mængder af valgmuligheder, der er. Så hvis, altså man kan i princippet vælge fuldstændig frit mellem alle mulige udsagnsord for eksempel. Men dem, der var gode til at skrive, dem, der endte med en god tekst, de havde øh, kun udnyttet en, en lille del af mængden af udsagnsord, Og det var egentlig ikke det, der var mest påfaldende. Det mest påfaldende var, at de gode skrivere havde udnyttet den samme lille delmængde som alle de andre gode skrivere. Som alle de andre gode skrivere. Øh, derimod så havde dem der havde vænt med en dårlig tekst, de havde de havde sådan ligesom valgt øh, alt muligt forskelligt. Altså hvis man samler nogle gode skrivere og sætter dem i den samme situation og bare siger skriv, så vil de vælge øh, ud fra en lille, forholdsvis afgrænset mængde af sproglige valgmuligheder. Og det er, er den lille afgrænsede mængde, som man kalder situationssystemnetværk. Og det er klart, at hvis man vil have alle sine elever til at blive gode skrivere, så kunne man måske gå lidt mere ud af at beskrive situationens systemnetværk. Øh, en situation består af tre elementer. Øh, en bestemt hensigt, et bestemt medium og en bestemt modtager. Og mediet i det her tilfælde, som Halledags opbeskrivelse øh, her, det var jo så, øh, det var jo så øh, at skrive, og modtageren, det var jo så, hvad der svarer til kommunalbestyrelsen og hensigten, det var et eller andet med at få renset op på en strand. Ikke? Så har vi, når vi har de her tre elementer, så har vi en situation. Og det er situationen, der bestemmer, om afsenderen må gå ud fra, at læseren kender konteksten. Når jeg skriver til kommunalbestyrelsen eller hvad man nu gør til miljøudvalget under kommunalbestyrelsen, må jeg så gå ud fra, at de godt ved, hvordan der ser ud ud ved den strand, hvor jeg gerne vil have dem til at, at rense stranden, eller skal jeg sørge for, at øh, de kan forstå teksten, også selvom de ikke lige selv har været ude og kigge på de døde fisk ud ved den der strand. Altså, må jeg, må jeg gå ud fra, at de ved, at de kender den her kontekst, og har set fuldstændig det samme, som jeg har set som skribent, eller skal jeg ligesom etablere den her kontekst for dem? Skal jeg beskrive, hvad det er, der sker ud ved den her strand? Og hvordan må jeg, må jeg så beskrive det? Må jeg, må jeg ved, er det sådan en genre, hvor må jeg, jeg må vedlægge nogle billeder, eller er det en skrivesituation, der er, hvor man må bruge fotos, hvor man, øh, eller er det sådan en skrivesituation, hvor man hellere skal formulere sig udelukkende i skrift? Ikke? De her overvejelser der går fra, øh, øh, hvor, hvor uafhængig teksten skal være. Altså de her overvejelser omkring, hvor skal det, jeg skriver, ligge på spektret, fra fuldstændig uafhængig til fuldstændig uafhængig. Jeg skal forestille jer sådan et spektrum, hvor de tekster, der ligger ude i den venstre side af, af, af af, af, af spektret Det er, er sådan nogle tekster Hvor man fuldstændig går ud fra at, øh, at læseren ved det samme Som man selv ved Og dem der ligger helt ude i højre side Det er sådan nogle der går ud fra At man skal beskrive hele konteksten For sin læser Altså hele situationen ude ved stranden for eksempel, Med de døde fisk og forurening Og det hele skal beskrives øh, og, og, og der er det situationen Der bestemmer hvor på det spektrum teksten skal ligge. Altså det brev, jeg skriver til kommunalbestyrelsen, skal det være mest i den ud til den ene eller til den anden side. Det kalder man den tekstuelle registervariabel. Så man siger også, at situationen bestemmer tekstens placering på den tekstuelle registervariabel. Og det er sådan noget, som de gode skriver, og de ligesom fornemmer, at mm, så har, nu har vi den her situation, så er jeg nødt til at beskrive situationen. Udover den tekstuelle registervariabel, så er der jo to andre registervariabler også. Og den første, det er den der med hvor hverdagssprogligt må jeg skrive? Må jeg skrive sådan helt, hvis jeg nu er en elev, der skal skrive til kommunalbestyrelsen, må jeg så skrive ligesom jeg skriver, når jeg sender sms'er øh, til mine kammerater, sådan helt hverdagsagtigt, talesprogsagtigt, eller skal jeg fjerne mit sprog lidt fra det her hverdagstalesprog? Og hvis jeg gør, hvordan skal jeg så gøre det? Det er det, man kalder den ideationelle registervariabel. Det kan for eksempel være, at hvis man skal fjerne sit øh, sprog fra hverdagssprog, at så man er nødt til at bruge nogle andre udsagnstrukturer end dem, man bruger, når man sms'er. Det kan være, at man er nødt til at bruge nogle nominalgrupper. Det er måske ikke noget, man plejer at bruge, når man sådan plejer at skrive mails og sms'er, men det kan godt være, at man er nødt til at bruge det i den her situation. Ikke? Det er den ideationelle registervariabel, og i ganske I forestille jer sådan et spektrum, hvor det fuldstændig hverdags-sms-agtige sprog ligger helt ud til venstre, og det det sådan meget, meget faglige sprog ligger helt ud til højre. Altså det sprog, der er længst væk fra hverdagssproget, ligger ud til højre, og der er to måder, man kan fjerne sig rigtig meget fra hverdagssproget på. Den ene det er den fagsproglige måde, og den anden det er den litterære måde. Altså fagsprog er helt vildt langt væk fra børnenes hverdags, Sprog, men det er det litterære sprog faktisk også. Det er også meget langt væk fra børns hverdagssprog. Og når de selv skal skrive noget, så skal de have sådan have en fornemmelse af, hvor på det der spektrum skal det, de skal skrive, ligge. Og det er situationen, der bestemmer, hvor, hvor hverdagsagtigt man må skrive. Man må nok ikke skrive, det er nok ikke en god idé at skrive sådan totalt sms-agtigt til kommunalbestyrelsen for eksempel. Det tredje spektrum, det er det, man kalder den, øh, den, øh, den interpersonelle registervariabel, altså må man må man skrive som sig selv, altså må man skrive sådan jeg synes, jeg føler, jeg er træt af når jeg skal ned og bade at der ligger døde fisk, eller skal man konstruere en skrivestemme, altså skal man konstruere sådan en stemme hvor man siger man taler ligesom på vegne af alle dem der tager ned til den her strand for at bade. Altså sådan en. Øh, jeg er en borger, som har registreret at ikke, eller et eller andet. Jeg har boet i den her kommune i så så mange år og, for, og så og så ligesom gør det sådan en lille smule mere. Alment, og lidt mindre privat, lidt mindre om, hvad man personligt har oplevet. Ellers skal vi helt over i det her spektrum, der er langt væk fra det personlige, hvor man ikke engang kan finde på at bruge personlige steder, hvor man ikke skriver om sine egne oplevelser, men øh, hvor man mere argumenterer, hvor man for eksempel i stedet for at skrive, jeg har været nede ved stranden og badet, det, det her er hver dag, og øh, der kommer flere og flere døde fisk, hvis man må fx i stedet for skriver, at, skrive, at jeg, har, jeg har læst i øh, vandmiljøplanen, at øh, der er sådan og sådan og sådan, øh, eller endnu mere upersonligt. Man starter med at skrive, at vandmiljøplanen fremgår det, at kommunen er forpligtet til at gøre sådan og sådan og sådan. Øh, der er i aktet en stigende forekomst Af døde fisk ved Østerbøgelstrup strand ikke? Altså samt, den, her, den sidste måde Var helt den upersonlige Helt, helt uden i den ene af spektret Og den anden Jeg var nede ned og bade med min øh, min, øh, min lillebror I, i onsdag, Og der kom han til at spise en af de døde fisk Og nu er han vildt syg Det var den sådan mere personlige Hvor skal den her tekst Jeg skriver i den her situation ligge på det her spektrum ikke? Det er situationen der bestemmer det det er situationen, der bestemmer tekstens placering på registervariablerne. Øh, og hvis I vil have en, en uddybning, så kig på det powerpoint der tekstens placering på de tre registervariabler. Der har jeg en masse eksempler. Så det var registervariablerne. Og øh, registervariablen, nu bladrer jeg lige op til begyndelsen, det har altså noget at gøre med. Det har noget at gøre med genren, fordi genre handler om situation. En genre er altid en gruppe tekster, der er bundet til en situation og hvor øh, de ligger sådan øh, den her gruppe tekster uanset om de handler om, om døde fisk eller om, øh, om forhøj musik eller et eller andet. Uanset, øh, uanset øh, hvad de handler om helt konkret, så ligger de nogenlunde samme sted på registervariablerne, fordi de er bundet til sådan cirka samme slags situation. Og og derfor ligner systemnetværket hos hinanden. Så det, her, det er noget af den. Det, når man skal beskrive en genre, så skal man have fat i sådan nogle ord som systemnetværk, og, øh, og situation, og mediumhensigt og modtager, og registervariabler. Men altså, det er de her basically, de her registervariabler, og tekstens placering på dem der bestemmer de sproglige valgmuligheder. Det er altså situationen, der bestemmer placeringen på registervariablerne, som igen bestemmer, øh, hvordan systemnetværket ser ud. Hvad for nogle valgmuligheder, der er gode, hvad for nogle, der ikke er gode, hvad for nogle slags processer, der er gode valg, og hvad for nogle slags processer, der ikke er gode valg. En tekstaktivitet, og det er det næste begreb, jeg kommer til, det er øh, det, som en bestemt gruppe tekster, som har det samme systemnetværk, altså sådan en gruppe tekster, der er placeret, øh, der er placeret samme sted på registervariablerne, og har det samme systemnetværk og den samme situation, øh, sådan en gruppe tekster har som regel en overordnet hensigt med deres modtager. Øh, og den overordnede hensigt er ligegyldigt, der er det, der er det lige meget, hvad teksten handler om og faktisk så kan man så kan man sige at når vi snakker om fagtekster så er der faktisk, så kan vi faktisk hvis vi deler det meget groft ind hvis vi deler alle fagtekster ind i nogle meget meget grove kategorier store kategorier så kan vi sige at der overordnet set er fem slags tekstaktiviteter som har og de tekstaktiviteter er hver knyttet til en bestemt slags situationer, og de tekstaktiviteter har alle en nogenlunde ens placering. Altså tekster inden for de her tekstaktiviteter er placeret nogenlunde ens på registervariablerne og har det samme systemnetværk, sådan cirka. Og der er de her fem, der er det instruerende, øh, den instruerende tekstaktivitet, den fortællende tekstaktivitet, den informerende beskrivende, øh, den forklarende og den argumenterende, og så har jeg glemt en, fordi der er Selvfølgelig også den fagligt berettende tekstaktivitet, og der er selvfølgelig også den personligt berettende tekstaktivitet. Men det kan I se uh, i, uh, i det her. Uh, jeg jeg lager uh, jeg lag en en Word fil ud, der hed uh, "Systemfunktionel Genrelinguistisk analyse", og i den der har jeg husket at få alle alle dem med. Hvis man vil uh, instruere Øh, så er ens øh, formål, uanset hvad man vil instruere i, om man vil instruere i at, at samle en stol, eller instruere i at løse en matematikopgave, så er ens øh, overordnet, det man overordnet vil med sin modtager, det er at rekonstruere et endnu ikke sket forløb, så præcis som modtageren ligesom kan gøre det selv. Ikke? Det er ideen med en instruktion. Hvis man vil berette fagligt, så vil man typisk, og det, det kan jeg så ikke lige skrive ned her, om det kommer til se, så vil man typisk berette kronologisk om et længere handlingsforløb. Det kan være hele middelalderen eller hele en forfatters liv. Ikke? Berette fagligt om et længere forløb med henblik på, at læseren bliver klogere. Når man beretter personligt, så beretter man typisk om et kortere forløb. En ferie, eller en oplevelse, eller en enkelt dag, hvis det er en dagbog, eller sådan noget. Ikke? Så er det typisk det, man vil der berette om kortere forløb, med henblik på at reflektere over det. Der er altid sådan lidt selvrefleksion over de her personligt berettende genrer her. Når man fortæller, så vil man rekonstruere et sandsynligvis fiktivt forløb med henblik på at danne og fornøje, som digteren Goethe sagde. Altså, man vil, man vil have, at modtageren skal have en æstetisk oplevelse ud af sådan en fortælling. Men, men det er ikke så vigtigt, at, at modtageren kan lave en præcis rekonstruktion af det, man fortæller om. Det er ikke vigtigt for H.C. Andersen, at vi sådan helt præcis kan lave en rekonstruktion bagefter og totalt grundigt øh, resumere, hvad der sker i hele snitordningen. Det vigtige for H.C. Andersen er, at vi har fået en æstetisk oplevelse, og vi faktisk er blevet dannet os, det, der, det er ikke kun den æstetiske oplevelse og fornøjelsen, det er også en dannelse, der ligger i, i fortællende tekster. Så de skal være underholdende og dannende, og ikke nødvendigvis, sådan, øh, ikke nødvendigvis sådan, vi kan præcis kan rekonstruere forløbet. Det med at rekonstruere forløbet præcis, det er noget, der er vigtigt, når man fagligt beretter fagligt, så er det vigtigt, at, at modtageren kan rekonstruere øh, for sig selv de vigtigste begivenheder i middelalderen, når han eller hun har læst den her tekst i historie om middelalderen, som er fagligt berettende. Det er også vigtigt for den, der instruerer, at hans læser kan øh, rekonstruere forløbet, altså rekonstruere det der forløb med at lave en pæretærte, det, fordi så kan, det skal man jo kunne for at kunne gøre det. Men fortællende tekster har en overordnet øh, hensigt med deres modtagere. I kan allerede nu se, at det her det er nogle meget grove kategorier, for der ligger æder og mange forskellige genrer under hver tekstaktivitet. Altså der er mange fagligt berettende genrer, der er f.eks. skolebøger, men der er også biografier, der er meget andet. Der er mange instruerende genrer, opgaver, madopskrifter, jo nemer godt nok også mange fortællende genrer, fordi det er sådan set alle de litterære genrer, som ikke er lyriske og dramatiske, de kommer ind under her. Der er også en tekstaktivitet, der hedder beskrive informerende. Når man gør det, så, så, er der ikke... Altså det, det de første fire her har til fælles, det er sådan set, at der er tidsforløb i teksterne. De tekster, der falder ind under de første fire tekstaktiviteter, der er et eller andet med noget tid i. Der er noget, der sker over tid. Hvis man beskriver informerende, så er det fordi, man gerne vil, øh, vil abstrahere fra tidsforløbet. Man vil ikke, man vil ikke skrive om noget, der, altså man vil, man vil øh, som opløse tiden, sådan at man i stedet for at skrive øh, kronologisk om middelalder, så for eksempel beskriver middelalderen i nogle temaer. Man siger øh, tøj i middelalderen, kost i middelalderen, handel i middelalderen. Sådan er det jo også mange fagtekster, der er. Der er jo ikke alle fagtekster, som handler om middelalderen, der er, der sådan, øh, hvad skal man sige, er kronologiske. Nogle af dem er ukronologiske, og det kan for eksempel være, fordi de er beskrivende informerende. Der vil man gerne systematisere virkeligheden for sin læser og skabe noget generaliserbar viden. Altså det er et klassisk fagtekst, og, og, gerne vil og gerne ville det. Ja. Øh, mange fagtekster, eller nogle, fag, eller nogle fagtekster er også forklarende. Altså når man beskriver informerende, så vil man egentlig bare kategorisere virkeligheden i nogle kasser, i nogle temaer. Hvis man skriver forklarende, så vil man gerne forklare om, at noget var årsag til noget andet. Ja. Øh, hvis man skriver forklaren om om, om om frøens liv, så vil man gerne forklare, hvorfor, at det med, at frøen får, øh, øh, taber sin, øh, sin luffer. Det har altså noget at gøre med, at den ikke længere har brug for dem, fordi at den har ikke mere nogen gælder osv. Man kan også argumentere, det er sådan en helt femte tekstfunktion. Fælles med hver af de her tekstaktiviteter eller tekstfunktioner, som de også nogle gange hedder, det er, at de er. Det er, hvad skal man, det er nogle store kasser, man kan komme genrerne ned i. Ikke? Det er nogle overordnede kategorier for genrer. Og i Ruth Mulvads sprog i skole, øh, læseforbedrende undervisning i alle fag, der har hun den her figur. Øh, hvor man siger, at hvis man kigger på ind i en skolekontekst, så er der sådan noget med, at, at det berettende især optræder i nogle genrer i skolen. Og her har hun både de genrer med, som eleverne skal læse, og dem, de skal skrive. Ikke? De forklarende genrer optræder i de her, de forklarende, øh, den forklarende tekstaktivitet optræder til i de her genrer. Så, så man kan sige, at tekstaktiviteterne det er nogle overkategorier for genrer. En genre, det er så en gruppe tekster, der realiserer en tekstfunktion på en særlig måde, som kun den slags tekster gør. Vi siger for eksempel, uh, eventyret realiserer jo den fortællende tekstfunktion på en måde, som, som novellen ikke gør. Altså på en måde, som er særlig for eventyret. For eksempel særlig ved, at der er de her tre prøver, men også særlig, fordi at sproget er anderledes i en, end i en novelle. Der er nogle anderledes... Uh, der er nogle anderledes processer, deltager er omstændigheder, det hænger simpelthen sammen med, at selvom de tilhører den fortællende tekstaktivitet, begge dele, og selvom der er nogle ligheder i systemnetværket mellem en novelle og en, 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 et eventyr, så er der jo altså også nogle forskelle. Fordi den situation, novellen er opfundet til, er altså anderledes end den situation, folkeventyret er opfundet til. Folkeaventyret er opfundet til en situation, og nu bladrer jeg lige tilbage igen, er opfundet til en situation hvor at mediet var det talte sprog, altså folkeeventyr fortalte man længe inden folk kunne læse. Der var nogen der det var sådan noget man sad og, og fortalte ved, ved Arnen skær om aftenen. Modtagerne var typisk folk der hverken kunne læse eller skrive og hensigten var nogle bestemt der er nogle ganske bestemte hensigter i folkeeventyr som går igen. For eksempel er det eventyr, eventyret af, af brødrene Grim der hedder du artig barn, det er et klassisk skræm Eventyr, så situationen er en helt anden, end, end når man øh, i 1960 øh, sætter sig ned og skriver en novelle, fordi så er medier jo lige pludselig skriftsproglige. modtagerne er nogen, der kan læse. Modtagerne, der læser en novelle, er typisk nogen, der sidder for sig selv og læser indenad, altså man sidder ikke og læser højt for sig selv, når man læser en novelle, men Modtagerne af et folkeeventyr er en helt anden gruppe, og de sidder sammen og er mange om at høre eventyret samtidig. Og der er nogle helt andre hensigter. Så selvom det i begge dele, novellen og eventyret, tilhører den fortællende tekstaktivitet, øh, så, så vil de ligge lidt øh, forskelligt på, på registervariablerne, og dermed vil det heller ikke være de samme sproglige valgmuligheder, der er gode valgmuligheder i eventyret og i novellen. Altså, det vil være helt fint, for eksempel, hvis der ikke rigtig er så meget beskrivelse i et eventyr. Men hvis der mangler beskrivelse i en novelle, så er det jo katastrofalt. Så, øh, så der er nogle, øh, det er sådan nogle grove kasser, de her tekstaktiviteter. Og en genre, den er en gruppe tekster, der realiserer en tekstfunktion. Det, det gør de jo, på en sær men de gør det på en særlig måde, som kun den slags tekster gør. Ikke? Og genren, det er så dem, vi har hernede i, i, i mulvadsmodel. Mulvad, hun skriver også, og her er jeg igen inde i den bog, der hedder Sprog i skole, øh, et her citat fra side 28. Genre er genkendelige tekstlige mønstre, som ligger bag øh, som en slags opskrifter i vores kulturelle bagage. Det er altså også noget med kultur. Ikke? Altså, når vi har sådan en, øh, en, genre, der hedder folkeeventyr, så er det en del af vores kultur, og det er kulturen, der ligesom har skabt genren, og genren har skabt kulturen. Og så har vi endelig de multigeneriske genre. Det er sådan en multigenerisk genre, en gruppe tekster, der realiserer et bestemt mix af tekstfunktioner, på en måde som kun den slags tekster gør. Det er sådan dem, der, der er aller nederst der i, i mulværdens For eksempel en anmeldelse. Hvis man skal lave en filmanmeldelse, så er den multigenerisk, fordi på den ene side, så skal man berette lidt om, hvad filmen handler om. Men man skal også argumentere for, hvorfor man synes om den, og hvor Henholdsvis ikke synes om den ikke? Øh, Der er masser af multigeneriske og De er altså også genrer Nu prøver jeg at lave sådan en model Over det her selv Med, med hvad det, hvordan de her begreber hænger sammen Altså der er noget med tekstfunktion Situation Og placering på registervariabler Der er alt sammen bestemmer systemnetværket. Ikke? Der er alle sammen bestemmer, hvad de gode processer er, hvad de gode omstændigheder er, hvad de gode deltagere er, hvordan man, skal bygge, hvordan man kan bygge teksten op, og der er som regel flere muligheder, men der er ikke et, der er ikke et ubegrænset antal muligheder om for eksempel, hvordan en, en fortællende tekst kan være bygget op. Og hvis vi snæver det ind til at ikke kun være tekstfunktionen, men ligefrem at være den enkelte genre, så er der, så er der et endnu mindre repertoire af måder, man kan bygge teksten op på. Så jo mere konkret man bliver, jo nemmere bliver det at forklare, hvad er det, for, hvad er det systemnetværket er i den her genre. Hvis du skal forklare dine elever, hvad systemnetværket er i fortællende tekster, så bliver det ret fluffy. Men hvis du nu tager fat i sådan en konkret genre og siger, nu vil jeg undervise i folkeeventyr, så bliver det lige pludselig ret præcist og håndterbart, og så kan du beskrive over for dine elever, hvordan, øh, hvad folkeeventyret er for noget, hvad er det for en situation? Hvad er det for en, nogle afsender? Hvad er det for et medium, det, det blev fortalt? Hvordan, hvordan fortalte man folkeeventyret i gamle dage? Og hvor hverdagssproglig må det være? Hvor privat må man skrive? Og hvad vil eventyret gøre ved sin læser? Jamen, det vil jeg jo så fortælle, ikke også? Øh, og, øh, og, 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 det er sådan, øh, der kan I så læse mere omkring det her i den, der hedder lærerfaglig analyse af tekst, der skal bruges til genreorienteret undervisning, altså den anden video. Altså, og jo mere man går ned i genrerne, jo mere overskuelig bliver systemnetværket. Her der er det for eksempel et systemnetværk til den genre, der hedder sekventiel forklaring, som den realiseres i naturfag. Der kan I godt høre, at nu er vi blevet ret uh, konkrete, ikke? og siger, jamen der kan vi sådan set tegne et systemnetværk, det er så mig, der har tegnet det, det ser sådan her ud. Hvad for nogle processer må man vælge? men de skal være materielle, de skal være generelle materielle, det skal være, der, de kan både stå i aktiv og passiv osv. Og Genreorienteret tekstundervisning bygger på den her grundtanke. Eleverne skal lære genren at kende ved selv at skrive i den. Det er en helt grundlæggende tanke, og derfor så er der også inden for genreorienteret tekstundervisning og den didaktik, der ligger her, altså genrepædagogikken kalder man den også i hver daglig tale, nogle forskellige didaktiske modeller til planlægning af den her skriveorienterede tekstundervisning, genreorienteret tekstundervisning. En af dem hedder The Teaching Learning Cycle, der er også en, der hedder Sneglehusmodellen. Det kan I læse videre om.